siger vi 30 dage, så siger vi ny mappe, så siger vi DAG 035, yeah. Så siger vi enter, så siger vi enter, så siger vi ny mappe, så siger vi GoPro, så siger vi ny mappe, så siger vi camera. Godmorgen, mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse, min kanal. Velkommen til. I dag er lidt anderledes. Hun ligger sig over. Jeg skal sidde ude i bussen om 3 minutter, og der skal jeg køre herfra. For ellers kommer jeg for sent til en aftale nede i Hobro, og så har vi diskolys her. Det er fordi skraldemænderne, de bare arbejder. Det er skraldemænderne, de er dygtige. De arbejder. Tidlig op og arbejder. Jeg må hellere til at komme i gang, for så løber jeg for sent. Så er jeg ude i bussen, og klokken den er 30, så det vil sige, at jeg skal faktisk trykke den igennem nu. For jeg skal være 40 nede i Hobro, og for at det kan lade sig gøre, så skal jeg afsted nu. Det tager mere end 10 minutter om at køre til Hobro herfra. Så derfor kan jeg slet ikke forstå, at de gør det. Men så siger de, så må du være fremme 48. Så det vil sige, at man skal... De har en aftalt tid, eller fået en tid, der hedder 40. At der vil de blive samlet op, men det bliver de så ikke helt, fordi NT kan jo skubbe med tiden. Og det har blæst som en sindssyg nat, man er fuldstændig vort og vittig, man. Sådan, så ruller vi sgu. Tegnestue? What? Det var selv en tegning. En lille tegnestue. Godt, vi er på faren. Vi er på vej. Vi er på vej ned til Hobro for at hente en person, der skal til de analyse. Det er et sted, hvor de skifter blod. Jeg fik et spørgsmål for 8 timer siden om, hvad er et vognløb. Nu skal jeg prøve at se, om jeg kan forklare et vognløb. Det er sådan, det helt basale kunne være, at du kaldte det en rute. Lidt ligesom du har bus nummer 11, der kører fra A og slutter over i B, men så har den alle de her stop imellem. Det er som regel en rute. En rute, det er en fast ting, men da jeg sådan set ikke rigtig har en fast ting, så kalder man det et vognløb, fordi ham her, han plejer jo aldrig at være på mit vognløb eller på min rute om morgenen. Der plejer jeg at have skolebørn, der starter min tur op. Og når min tur så er startet, så kan de finde på at lægge noget forskelligt ind efter skolebørn. Alt efter om der er tid eller plads. Og for det meste så ligger mine skolebørn sådan på min rute eller på mit vognløb, at de ikke rigtig kan putte andet ind imellem. Så derfor så plejer jeg at være ret begejstret for mit vognløb. Men lige i dag er jeg faktisk pænt træt af mit vognløb. Og den siger allerede, at jeg er 1 minut bagefter. Jeg vil først være dernede 49. Super godt NT. Super godt NT. Og så laver de sådan en brøl af 2 dage streg, mand. Så bliver man lidt træt af dem, ikke? Så bliver man træt af dem. Ikke godt mærke, at vi er træt af dem. Vi er træt af dem. Så er nogle botnar. Men vi er på vej til Hobro og skal til Aalborg sygehus. Så jeg spiller på at se, om det er, ja. Om dit sæde, det lagde jeg ikke engang mærke til. Jeg tog bare, at jeg skal trykke igennem. Om dit sæde eller en kørestol, det lagde jeg ikke mærke til. Det vil jeg lige kigge på. Men sådan i grove træk, så et vognløb, det er svar til en rute. Men fordi at det er et vognløb, så kan den være meget, meget mere fleksibel. Og når der for eksempel ikke er noget fast på, som skolebørn eller pensionister, hvilket der er i dag, der er pensionister, og der er en enkelt fast tur ude fra Skibsted af. En bitte dreng, der godt kan lide musik, han skal køres hjem. Eller så skal han, ja, jeg tror han skal køres hjem i dag, fordi vi er så tæt på jul. Et klinger der i hvert fald, det vil være det mest rimelige. Eller så er det et slip fart, han har sig. Ja. Og hvad har jeg ellers på? Jo, jeg har den her tur, så har jeg min pensionister, der var træt og væltet. Bare roligt, vi overlever. Pensionister, der skal hentes efter den her tur. Og så har jeg pensionister, der skal hjem efter den her tur, der er en gren. Og så har jeg den bitte skoledreng efter det. Og jeg tror ikke, der er noget imellem det, men nu starter vi med at køre til Aalderen. Vi kører til Aalderen. Så forlader vi simpelthen sygehuset og kører mod Terndrup, for derover har vi alle vores pensionister, der skal samles op. De stejle små gamle væster. Jeppe. Så turen går mod Terndrup. Jeg har godt nok sovet af HT, vinden har blæst som en motterbib udenfor. Motterbib, det er det bare. Jeg burde nok ikke køre ballasterbil, men vi kører ballasterbil. Og så vil jeg bare sige, at der har været nogle lyde udenfor, der har gjort, at jeg har tænkt, mit hus, det holder helt sammen længere. Der var et eller andet, der lød som et bræt, der faldt af, eller sådan et eller andet. Og jeg aner ikke lige, hvor jeg har bræt, der kan falde af henne. Det er ikke lige noget, der ligger mig naturligt for at sige, nå, ja, der, nej, det, nej.
Nej, det eksisterer ikke. Så jeg aner ikke lige, hvor delen det er henne. Der var en tando bus. Hvor der er tando bus? Han gad ikke hils. Det var typisk, der er en busser. Uanset om de er her eller der, eller alle vejen, og bumser. Jeg kører mod tando. Tager ned og giver lange mand til alle bussemænderne dernede. Og man slemme bussemænd, og jeg kan finde ud af at løfte poteren. Der er det søde lille hoved, du ser der, Ibi. Ej, det er faktisk ikke særlig slet ikke min hundrest. Det var sådan en, jeg tænkte, nå, den kunne jeg godt tænke mig, når jeg bliver stor. Nej. En bokser, den har de der hængekinder, der bare savler, når den drikker og slasker. Og når den ryster hovedet, så har du savl op i væggene. Nej, nej, nej. Det er overhovedet ikke min kop kaffe eller te. Klokken den er 9.17, og jeg har lige fået en besked om, hvor meget jeg egentlig har tjent. Når man nu tænker på, hvad jeg tjente her i går, og hvad jeg tjente i forgårs. En fast tur, og en tur fra Hobro til Syv Syd. Ej, det er træls, det der. Hvorfor skal den ligge derpå? Hvem har siddet derovre? Åh, det er rigtigt. Det var, ja. 1.500 kroner har jeg tjent på 3 timer. Og ingen, jo, lidt tom kørsel til Hobro, og tom kørsel fra Hobro, og nej, fra Sygehus Syd og så til Ternrup. Og så er det faktisk det. Jeg har lavet være med at køre over og fylde brændstof på køretøjet, simpelthen fordi, at vi skal aflevere den mellem jul og nytår. Og for at regnskabet, det ser godt ud. Altså, forstået på den måde. Der er ingen grund til, at alt brændstoffet, altså, han har 35 køretøjer, ikke? Hvis du nu forestiller 35 køretøjer med 80 liter hver, ikke også? Alle de penge kunne have stået på en konto, og få, og synsmæssigt vil det give et bedre tal, end hvis alle biler holdt med fuld tank til det nye år. Det er noget med årsopgørelse, eller sådan noget andet. Så er det bedre, at det står i kontantværdi, end i at firmaet har det som brændstof i 35 biler, som ikke kan ses nogen steder. Så det så derfor så er jeg lige ved med tanken i køretøj, fordi det har jeg engang fået at vide, det er mega smart lige også sammen, så det er jeg ved med. Og jeg har kun brugt 3 streger indtil videre, både på turen i går, ja, på turen i går, og på turen i dag, og så tænker jeg, at jeg køber en pensionist hjem, og så kører jeg ham en bitte rod, medmindre der kommer noget derimellem. Men det skulle jeg gerne kunne gøre for de sidste 2 streger, så der er halv tank på bussen. Jo. Så jeg er på vej hjem af. Jeg skal hjem og se, om barnet er stået op, om hunden har lavet ulykke, om der i det hele taget bare skete noget, der ikke skulle ske derhjemme, eller om alt bare spiller. Så det er vi på vej til. Vi er på vej til at komme hjem for at se, om alt er, som det skal være. Og nu kørte jeg igennem Roldskov, eller noget af Roldskov. Eller, det ved jeg ikke, om jeg må tillade mig at sige, fordi det er jo ikke helt Roldskov der, hvor jeg var. Nå, de sidder begge to med snuden i mobiltelefonen. Det var super godt. Vi er parkeret her, og så sidder vi bare og glår mobiltelefon. Sådan, super. Så håber ikke, der kommer nogen og parkerer bagved og siger, hvad skal vi snart frem, eller hvad? Jeg kørte igennem noget af Roldskov, og det vil jeg ikke tillade mig at sige, men jeg vil bare sige, at der har blæst hele natten, og jeg forventede faktisk, at jeg så en del masse væltede træer. Men det har jeg faktisk ikke gjort. Jeg mødte et der i morges, hvor jeg var ved at... Jeg tror, det var mit trinbart, der kyssede det, eller sådan et eller andet. For det ser ikke ud, som om der er kommet skade uden på køretøjet. Det er jo positivt. Det kan vi jo godt lide. Vi kan godt lide, når der ikke kommer skade på køretøjet, fordi så skal det ikke ind på værkstedet. Når det ikke skal ind på værkstedet, så skal det heller ikke repareres. Når det ikke skal repareres, så er der ingen røde tal på bundlinjen. Og når der ingen røde tal på bundlinjen er, så er de glade inde på kontoret. Jøba! Vi slipper lige rettet her. Så meget blæser vi selv ikke. Eller også er det fordi, jeg får vinden lige fra. Det ved jeg ikke. Jeg er på vej hjem af. Okay, godt. Hej hej, ses senere. Okay, godt. Hej hej, ses senere. Hvorfor vil du altid snifte til den der? Det er en lille borger. Jeg har kommet hjem. Kirsten, hun lå med halen. Den er så fedt. Den er buff. Ja, den er så har barn, der sidder herinde og laver ingenting. Har du hovedet fået at spise, dumme? Den laver slet ingenting. TikTok. Nå, hun ser bare TikTok. Hun er stået ud af sengen for at se TikTok. Det kunne hun nok gjort i sengen. Jeg ser på min tegnemand, der kigger sig selv i et fejl, og så er det en eller anden ud. Det forstod jeg ikke. Det lød som blablabla. Det blablabla. Jeg ved ikke. Jeg skal først ud og køre igen klokken 12, tror jeg. Hvis jeg ikke tager fejl i hvert fald, fordi jeg skal hente min pensionist 12.30. Så det vil sige, at i den 10, så skal jeg finde på noget at lave. Og så meget redigering er der heller ikke. Jeg tror, jeg har kommet frem til, der er fire clips eller sådan noget eller andet. 5 clips, 6 clips måske nu. Det var det. Men det var klart, når dagen startede ud, som dagen startede ud. Det var sådan lidt mystifystisk faktisk. Jeg tror, jeg vil sætte mig ind og redigere. Så er det i hvert fald for det overstået. Så er det så den del ud af verden. Flash the baby!
bedste doggy nom nom. Jeg er på vej ud af døren, fordi jeg skal over hente min pensionister. Og når jeg henter min pensionister, så smadrer jeg min datter. Nå nej, det kan jeg ikke, for det har jeg derovre. Jamen, så kører jeg bare min pensionister hjem, så det er nok bare det nemmeste. Det blev godt ude i bussen, og så er jeg stadig der. Følge? Ja, følge med jer to. Hønse numser. Hønse numserne, de sidder lige der. Og der er 3.000 km til service. Ja, det er jo også noget, der skal... Passe så vedligeholdes du. Sådan der. Og så blinker vi lige til den anden side. Og igen, I har allerede spottet det. Yes. Vi mangler den, kære sele. Men nu er der styr på den, du. Og så kan vi lige hugge den der op, og vi kan tage den der. Og så kan vi lige svinge den der. Det er min ledning, hvor jeg snakker om. Fordi ellers så... Du har sådan en jacksting, ikke? Og det fandt jeg ud af i en meget ung alder. Og det var ellers på rigtig gode høretelefoner, som jeg var mega glad for. Og jeg gik og slæbte den der hen over alt. Og det var jo dumt. Så en dag, så var det ikke glat længere. Underlaget var ujævn, og det var lidt ligesom asfalt og sten. Hvad hedder det? Fliser? Det var over min farmor og farfars sommerhus. Der ødelagde det jackstick. Den skrattede, og den ville ikke spille rent, og den ville ikke ditten, og den ville ikke datten. Så jeg endte med at blive rigtig, rigtig galt på den til sidst. Så jeg har kun én ting at sige, det er, pas altid på jeres jackstick. Aldrig slæb dem hen ad jorden. Aldrig nogensinde. Okay, nej, nu sidder jeg også dum og gammel. Alt er efterhånden ved at være trådløst. Jeg er bare stor fan af ledninger og jacksticks stadigvæk. På nær lige når jeg skal motionere, så vil jeg gerne have det også trådløst. Og den der, den har jeg glemt. Jeg kan bare høre den hver gang vi kører et eller andet. Kan jeg høre den rumle og rafler. Men jeg kører over hen til min pensionister, det er det vi skal nu. Og så skal de hjemme, og så skal jeg muligvis bare sidde og vente på den bitte dreng. En lille bitte dreng på jul, at han skal hjem. Og så satser jeg på, at min dag den er færdig, med mindre indtil jeg finder på noget tovligt. Ja. Så har jeg lige læst min pensionister af. Jeg troede, der var et eller andet på mit GoPro, som jeg skulle have fjernet. Men det var der vist ikke. Men nu gør jeg alligevel. Sådan der. Hej på jer. Der var en kuffert. Jeg har fået læst min pensionister af. For helvede, Brian, tager nu sammen, mand. Kan det ikke være så svært at lave en lille video? Bare en lille video. Hvor skal vi hen? Vi skal lige ud. Jeg har fået læst min pensionister af, og alligevel så er det lykkedes indtil at give mig en tur. Så jeg ikke behøver så holde og fryse deroppe i skibsted. Og det gør mig egentlig heller ikke noget. Det er faktisk egentlig helt okay. Fordi så får jeg brugt tiden, i stedet for bare at holde og vente og lave ingenting. Og når der er koldt udenfor, så er det faktisk mega træls at holde og lave ingenting. Så det er helt okay med mig. Vi skal en tur over til Thisted, tror jeg det var den hed. Så nu kører vi derover. Og så tænker jeg ikke, der kommer mere. Det skulle da være yderst mystisk, hvis de kan presse mere ind. Det ved jeg ikke. Det kan de ikke. Han skal hentes 14.10, og den er 13.20, når jeg ankommer derover. Så det skulle nok... Det er utroligt, at jeg er træt, hvad kan være, mand. Hvordan kan man være så træt? Jamen, jeg ved det ikke. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg har gjort. For at have lov til at være så trætski, Boris Nielski. Der er gul bil, mand! Gul bil! Ja, nu er der nogen af dem, der leger der. Jeg har fået en datter hjem, der synes, den er mega sjov, den leg. Og så siger det er ikke en boble. Og så siger hun, nej, og det er ligeglad med. Det er, jeg leger min leg. Så kan hun ligesom ikke. Hun leger ikke den samme leg, som jeg vokset op med. Så hun leger en anden leg. Okay, fair nok. Det kan jeg kun acceptere, og så sige, nå, det var trials. Men det hedder altså ikke gul bil. Det hedder det ikke, og det har aldrig gjort. Det var en boble og en beetle. Og grunden til det var fordi, at de var stoppet med at producere dem, og da de stoppede med at producere dem, så vidste man ligesom, tingene holdt op med at eksistere så mange af dem, som der var. Apropos, så er det jo faktisk, så er det Beetle. Så er det faktisk lige præcis sådan en, som Bumblebee var aller første gang, han blev transformeret om til en bil. Det er i hvert fald den, der holder hjemme i hendes garage. Indkørselsgarage. Nå, nu kører vi lige efter det her. Så knap så meget bummelbi. Der kommer en bil med trailer, jeg kunne godt se der. Har solen lige i ansigtet. Meget træls, det er en lavstående sol. Nej, jeg skulle have været ude sidste vej, eller hvad? Jeg var så sikker på, at jeg skulle lige igennem her. Thisted, det ligger derude. Nå, det skal jeg så ikke. Nu skal jeg have vendt karetten. 4 minutter. 13.21 siger den nu. Vi tager den her vej. Og så er det bare ud over stabber. Jeg kører lige hen her. Og det var forresten en frue.
en fryd indtil flextur, og jeg har tændt min dankortautomat. 60 kroner der. Skal se, om jeg kan huske, fordi lige nu siger den 6,71, og i går der sagde den 4,77, så jeg har kørt 200 km i dag. Jeg er spændt på at se, hvad indtægten den siger i aften. Jeg gider ikke være træt. Træt er for græstro. Så er jeg på vej over efter Bittemand over i Skibsdage. Jeg kørte lige fra Tisdag til Terndrup igen, for så at køre fra Terndrup nu og så over til ham, Bitte. Det var en meget snaksalig kvinde omkring alt, hvad der var i lokalbyen. Er godt og skidt, og især skidt. Det er hun del nemme styr på. Hun styrer på alt det der skidt noget der. Alt det der med de dårlige håndværker, alt det der med folk, man skulle sladre om og sådan noget der. Det er sådan en der, hvor man bare sidder og siger ja, okay, ja, ja, og ikke siger ret meget andet, fordi ellers ender du selv med at gå som byens sladder. Der er bare nogle mennesker her i byen, her i færden. Dem skal man simpelthen passe på, fordi de keder sig for meget og render kun med sladder. Hun starter med at brokke sig over skraldespandene, da hun kom ind i køretøjet. Skraldespanden? Ja, okay, fair nok. Brok dog over skraldespanden. Så gør du det. Hvis det er det, der tænder din dag, så værsgo. Nu starter bare med at sige, jeg er så sur. Nå, jamen det var da godt dejligt. Tak skal du have. Det er jeg da glad for at høre. Hvad så gjorde dig sur i dag? Og det sagde jeg alle sammen med et smil på læben. Så gik der ikke længe, så faldt hun til ro igen. Men hun starter lige med, du knurrer bare løs. Det bare du får betalt din regning, så jeg skal sådan set lidt ligeglad. Så kan du gøre, hvad du har lyst til. Det kan jeg godt se dig, lille master Wutter. Jeg kører til Skibsted, henter den bitte mand, og så kører vi ham til Østerhornum. Østerhornum, er det ikke det? Åh, det tror jeg. Det tror jeg nok, det er det, jeg kom frem til, det der, han bor. Øster et eller andet med et eller andet på. Yeah. Godt, så vil jeg høre noget musnik. Noget musniksnak. Ja. Bitte mand på jul, glad for musik. Desværre så er han gået hen og blevet syg lige her op til juledagen. Det var ikke så heldigt. Så jeg kører for Gave, så kører jeg hjem igen. Eller så kører jeg faktisk hjem, og så holder jeg ferie. Jeg regner med at køre bussen rent i morgen. Og så sætter jeg den over. På firmaet, tager cyklen hjem. Jeg tager lige smidt cykel ind bag i, og så får pumpet noget luft i, og så tager jeg racer over fra værkstedet af, og så over til mig. Der er 10 km, men 10 km er langt at gå. Og det var hårdt at cykle, og især i modvind. Det er generelt bare hårdt, når man ikke er vant til at bevæge sig. Og det skal jeg i gang med. Det er nytårsforsæt, eller ikke nytårsforsæt, det vil jeg ikke kalde det. Det er bare at kalde det, der skal forandring til. Og det skal, der skal noget forandring til i en positiv retning. Fordi jeg kan godt mærke, at når jeg forsøger at tage strømper på, og når jeg forsøger at være i bad og tørre mine numser og alt sådan noget der, jeg kan bare mærke de forskellige steder, der er den der vægt mave problematik opstået foran, og jeg bruger mig faktisk ikke om det. Jeg har det faktisk lidt hårdt til, især når jeg sidder og kigger på og kigger på gamle billeder af mig selv, så er det faktisk lidt frustrerende at vide, at man har været lille, og det er man bare ikke mere, fordi at man, hvad skal man sige, søde sager og usunde ting, de bliver lige pludselig prioriteret højt. Det skal man lade være med. Så ender man med, at så går det galt. Den er pøls. Det er julepang. Tiskone. Det er værst tiskone, ja, nemlig, ja. Jeg kører hjem, og så vil jeg holde juleferie. Hun vrikker mig med musten. Jeg er kommet hjem, jeg har fået fri, jeg har fået den sidste besked. Jeg glemte. Det var fordi de der to, de stod i haven og gloede. Så har jeg faktisk glemt. Jeg tjente 32,49. Altså det vil sige så 3.249 kroner i dag. Så går vi lige ud, og så får vi lige de der tal fra, hvad den hedder. Instrumentbord, speedometer, kilometerstanden, det var det den her. Jeg skulle nok komme i tanke om det, helt sikkert. Jeg er mega sej til at komme i tanke om det. Går lige ud og fisker, vi går lige ud og finder dem. Kan fandme have de tal der, det bliver vi sgu nødt til. Kan ikke rende rundt og ikke have de tal. Skal have de tal, man, det bliver vi nødt til. De tal er lige vigtige. Lige der, den er god. Starter på 477. Nå, jeg er kommet hjem. Hunden har sagt hej, og barnet har sagt hej, og naboen laver et eller andet, og det er crazy. Det er altid crazy at komme hjem. Simpelthen bare crazy. Nu skal vi have fundet ud af noget, man har aftensmad i dag, og jeg tror ikke, det bliver den gyldne måge. Jeg tror faktisk, jeg har lyst til at køre ned, fordi jeg kan huske, at det der hedder Fakta, jeg ved ikke, om det stadigvæk... Det eksisterer ikke, nej, det ved jeg godt, men jeg tror, at de har stadigvæk samme mærke, samme vare. Var det ikke godt Coop, der lavede det? De havde sådan en staniolbak med nogle kyllingestykker og noget kartofler af en eller anden art. Jeg synes, det smagte sindssygt godt. Og det fik jeg faktisk lyst til her i dag. Så det. Men nu skal jeg tisse. Jeg ved ikke, om I kender det der med, at man virkelig har lyst til et eller andet helt ekstremt, specielt som... Eller stadig billigt, men
du kan ikke få det andre steder. Og når de så heller ikke har det længere, hvad gør man så? Så bliver man mærkelig i hovedet, og så vælger man noget helt anderledes i en helt anden boldgade, som slet ikke har noget med kylling, eller fløde, kartofler, eller noget som helst overhovedet. Nej, så vælger man bare toast. Som bare sur og tvær, så kan det også bare være det samme. Så det er simpelthen det, jeg vælger at lave til aftens mad i dag. Vi får toast igen. Jamen, jeg ved det godt, men det smager det. Jeg faktisk, det nem, simpel, enkel, smager godt. Der er ikke noget bøv. Og der er ikke noget med, den der skal have noget sovs. Den vil hele tiden have sovs. Man kan jo godt få bernæssovs til. Nej, man kan få cabernetsovs til. Jeg spiser slet ikke. Jeg rører slet ikke. Synd for dig. Synd for dig. Det kan ikke fås mere. Det er slut. Der er udsolgt. Jo, der er udsolgt! Jeg har begyndt at vaske tøj. Jeg har sat opvaskeren maskinen i gang. Og barn og jeg er færdig med at spise mad, og toasteren er blevet kølig. Yes. Jeg vil sådan set sætte mig til at redigere. Og så tænkte jeg, at jeg vil vise jer et klip her, hvor den, hvad det egentlig er, jeg klipper ud. Sådan set, jeg har en idé om, hvad det egentlig er, jeg sidder og redigerer i løbet af sådan en dag. Fordi der er egentlig en del klippearbejde i sådan noget her. Udover at fjerne de her, så tænke, pauser og hvad det her tilhører. Så jeg vil sætte to klip op mod hinanden, som er akkurat det samme. Så vil jeg putte et klip over ved siden af, jeg har redigeret, og et, jeg ikke redigerer. Sådan så I kan se, hvad det er, jeg fjerner. Så den ene vil have sort huller eller huller af en eller anden art, hvor der i verden kommer lyd eller billede, så sætter mit brumbasse baggrunden ind i stedet for. Og den anden vil jeg så køre fuldstændig uredigeret. Yes. Det gør vi her, med den her, jeg lige har lavet nu. Jeg er begyndt at vaske tøj. Jeg har sat opvaskeren maskinen i gang, og barnet og jeg er færdig med at spise mad, og toasteren er blevet kølig. Jeg vil sådan set sætte mig til at redigere. Og så tænkte jeg, at jeg vil vise jer et klip her, hvad det egentlig er, jeg klipper ud. Sådan set, jeg har en idé om, hvad det egentlig er, jeg sidder og redigerer i løbet af sådan en dag. Fordi der er egentlig en del klippearbejde i sådan noget her. Udover at fjerne de her, så tænke, pauser og hvad det her tilhører. Så jeg vil sætte to klip op mod hinanden, som er akkurat det samme. Så vil jeg putte et klip over ved siden af, jeg har redigeret, og et, jeg ikke redigerer. Sådan så I kan se, hvad det er, jeg fjerner. Så den ene vil have sort huller eller huller af en eller anden art. Hvor der i verden kommer lyd eller billede, så sætter mit brumbasse baggrunden ind i stedet for. Og den anden vil jeg så køre fuldstændig uredigeret. Det gør vi her med den her, jeg lige har lavet nu. Og så vil jeg have lov at sige tusind tak, fordi I kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Og så ses vi i morgen.